Ej, hvis den sprækker lige nu, så dør jeg. Altså, jeg tror, den er der. Det der, det er vanvittigt. Kåre og Emil. I dag, der vil vi lave tre forskellige forsøg. Ja, vi skal ved hjælp af sådan nogle almindelige elastikker her, lave klassikeren, hvor vi forsøger at smadre en vandmelon. Så vil vi tage de her cykelslanger og blæse dem så hårdt op, at de forhåbentlig springer til sidst. Det kunne godt blive ret voldsomt. Og så sidst men ikke mindst, så skal vi forsøge at blæse de her kæmpe balloner op, som gerne skulle blive større end os. Højere end os. Ja. Og så vil Kåre stå ved siden af dem og prikke dem begge to med hver halvdelen nål. Nej. Vi skal begge to forsøge, om vi tør springe de her monsterballoner. Ja, balloner, der springer. Præcis. Men vi skal starte med vores vandmelon. Her, vi får os lige den der. Det, man gør ved sådan en vandmelon her, når vi har set det på nettet, det er jo sådan set bare at tage elastikker og sætte rundt om og blive ved og blive ved og blive ved, indtil at elastikkerne presser så hårdt på melonen, at den ikke kan holde til det mere. Ja, så vi skal have virkelig mange elastikker til at sidde med på melonen. Altså, vi har 100 i den her bunke. Ja, og så har vi nogle flere bunker med 100 i hver. Hvor mange tror du, der skal til, Emil? Skal vi lave et lille frisk væddemål? Den, der kommer tættest på, har vundet. Ja, det kan vi godt. Hvor mange siger du? Jeg siger 350. 350? Ja. Jamen, det er i orden. Jeg tror, det bliver 349. Arh, din bus! Hvor er du fæsen? Så gælder du en under. Okay. 348. 348 elastikker. Okay. Det, der er med sådan en vandmelon her, den har jo faktisk, altså det er jo sådan en centimeter tyk skal, den har, som er ret hård, så den kan faktisk holde til en hel del pres. Ja. Men hver eneste gang, vi tager en ny elastik på, så bliver der presset lidt hårdere og lidt hårdere og lidt hårdere på den. Og det bliver det i den der ring. Så forhåbentlig på et tidspunkt, så presser elastikkerne hårdt nok. Ja. Og så skærer de sig nærmest igennem skallen. Og den giver efter i en eksplosion. Nu er vi altså oppe på 100 elastikker rundt om vandmelonen. Jeg ved, hvor langt vi skal op. Altså, man kan ikke se den sådan bøje for alvor endnu. Det tror jeg, man kan på melonen. Men jeg tænker bare, det kommer ret pludseligt, når det kommer. Jeg tænker bare, man burde næsten kunne se den sådan begynde at blive trykket lidt ind, kan man ikke? Den er også, altså, den er også nogenlunde fleksibel på skallen, så den vil give sig noget inden den. Det er rigtigt. Altså, når vi sætter de elastikker på, så står vi med hovedet rimelig tæt ind på den her vandmelon. Og det er jo trods alt kun vandmelon, men det er stadig måske træls at få alt for meget i øjet. Jamen, jeg er bekymret for elastikker, der springer, eller elastikker, der flyver. Ja, det er rigtigt nok. Begynder du også at holde hovedet mere og mere væk fra den, mens du sætter elastikkerne på? Nej, men vi skal op på 350 jo. Der er lang tid nu. Så du er fuldstændig tryg ved den lige nu? Fuldstændig. Men når vi når 350, så ved jeg, at så er det tæt på. Jeg har regnet på det jo. Godt, vil du fortælle mig din udregning? Det er sådan noget omkring, der er kraft. Det handler om kræfter. Elastik, kræfterne, summen af dem. Og så er det jo vigtigt, at man skal jo sådan ligesom kende præcis diameter på melonen, og hvor meget den sådan stiger. Ja, og hvordan har du regnet styrken ud på den melon, jeg var ude i Rema og købe i går? Der findes nogle tal. Man slår op på nettet, og så er der en tabel for vandmelonens styrker. Ja, ja. Han lyver. Ligesom det er enormt nemt at kende omkredsen efterhånden, som vi sætter elastikker på. Yep. Jeg fik et chok. Ja. Vi kommer så meget til at ligne
Jeg ved ikke hvad, når den her den springer. Nu er vi ved at have ramt 300 elastikker. Ja. Okay, jeg havde altså ikke troet, der skulle så mange på. Jeg er bare glad, fordi at vi nærmer os 350, og så er det dig, der skylder mig. Eller kridskiver. Oh, boing. Der var 100 mere. Udfordringen er, at vi har nok efterhånden ved at være tæt på de 350 elastikker. Det nærmer sig alvorligt. Og jeg kan ikke høre den knage. Ikke at jeg tror, det vil ske, før den springer. Jeg tror faktisk ikke, vi får nogen som helst advarsel overhovedet. Det sker bare lige pludselig, når en af os sætter den der på og slipper, så siger det slam! Ja. Ikke mens jeg har hænderne på den! Det skal jo være, at jeg stikker den, der smadrer den, ikke? Et håndkantslag på mig. Ja, undskyld, jeg glemte, du var ninja. Jeg er nødt til nok at sige, at jeg skylder dig lakridspiber. Jeg tror, vi har ramt 350 nu. Og medmindre den flækker lige om et øjeblik, så behøver vi snart ikke fintælling. Nej. Nu sker der noget. Mila er lige klar med slowcamera, hvis du sætter nogle flere elastikker på. Din kylling! Man kunne høre! Altså sådan en vandmelonsaft, der bevægede sig. Man kan høre skal, der giver sig. Ja. Okay. Hvad er det, hvis vi nu tager fat? Altså, sådan her. 3, 2, 1. Det går. Det gør vi ikke mere. De skal sættes ind. Ja, men stadigvæk tror jeg, det her er en god måde. Ja, ja. Sådan der. Kom så, sidste på. Prøv lige at se den. Okay, hvis du sætter den op, så den bare står på hovedet, og den er flækket i den ene ende nu. Hvorfor var det mig, der skulle løfte den op? Fordi jeg var klar med slowkameraet. Altså, den mangler stadigvæk at give sig ind midt på det, og det må den jo gøre lidt med et brav. Altså, stadigvæk. Ja, det håber fordi de der elastikker der skal jo ligesom kunne trække sig sammen. Men aner ikke, hvordan den kommer til at reagere nu, hvor den er flækket i den ene ende. Det er et lidt fæsent outcome indtil videre i hvert fald. Ja. Vi har godt haft lidt... Den skal helst eksplodere, når vi nu snart har sat 900. Snart 900 elastikker, ja. Man kan godt se dig. Ja! Prøv lige at se. Et bundt elastikker. Vi har været på cirka 880 elastikker. Og det her... På en tid, der er vandmelon inde i midten af de her elastikker. Der er også vandmelon op i loftet, og der er vandmelon på mange mine briller. Mit tøj. Okay, det kom altså. Efter et stykke tid. Så kunne man... ved hjælp af knap 900 elastikker. Rundt regnet 40 minutter. Så kunne man altså åbne sin vandmelone. Ja, det kan man jo godt lave selv. Altså, det kræver tålmodighed, det kræver rigtig mange elastikker. Det kræver måske at gøre det ude i haven. Ja, det bliver bedst. Der er vandmelon snask over hele loftet. Jeg fik et chok. Nu er vi nødt til at skulle lave forsøg med sådan en cykelslange her, der også er elastisk. Ja. Den kan man pumpe luft i. Det kan man ved at kort. Du får lige en cykelpump, og så pumper du bare. Kom. Jeg ved ikke egentlig, om vi lige har sat en kompressor op her. Okay, ja, hvis du er doven, så tænk bare, at du kunne vise, at man kunne komme masser af luft ind i, og hvor lang tid det tager. Fordi der kan være virkelig meget luft ind i sådan en slange. Ja,
normalt så har man jo siddet på cyklen, og der sidder et dæk udenom, der ligesom holder fast på, på den. Så derfor bliver den ikke kæmpestor. Men den kan faktisk vokse ret meget, tror vi. Ja. Vi vil se, hvor meget den kan vokse, og hvor meget den kan holde til. Godt, er du klar? Ja, vi har en kompressor herover, hvor vi kan tænde for, og så pumper det luft ind. Og så stiller vi os på den anden side af skærmen, fordi vi har tænkt os at blive ved, indtil slangen ikke kan holde til det mere. Klar? Ja! Og den er faktisk allerede ret stor, prøv lige at se! Skal du have sådan en fejre? Ja, det må jeg hellere. Okay, den bliver jo kæmpe stor. Normalt så er den jo ikke særlig stor, den her cykelslange. Det ændrede luften på. Ja, der kom så meget luft ind i slangen, at den udvidede sig. Og det kan den jo, fordi det her cykelslangemateriale, det er elastisk. Det er sådan et gummimateriale. Og så den cykelslange kan udvide sig ret meget, kunne man se. Ja. Hvis man nu tager sådan et gummimateriale og suger virkelig langt ind på det, så vil det ligne, at det består af sådan nogle lange, lange kæder her. Men det her, det er altså gummi, der er strukket ud. Når der ikke er træk på gummien, så gør den det her. Så krøller den så fuldstændig sammen. Og det er altså fordi, de her lange molekyler, der er i sådan noget gummi her i elastikker, de vil helst være krøllet sammen. Ja, de vil gerne ligge i sådan nogle små krøller. Og det er først, når der bliver hævet i dem, at molekylerne i elastikken, de kommer til at ligge pænt lige cirka, som sådan nogle snore her. Og det er altså derfor, at elastikken virker, fordi når man så har strukket ud her, og man så ligesom slipper igen, så er det gerne vil krølle ind tilbage til normalt. Ja. Men der er altså en grænse for, hvor langt man kan strække de her elastikker, fordi det var det, der skete med cykelslangen. Der blev pumpet mere og mere luft ind, og så kunne de altså ikke strække sig mere. Og sidst så startede det med, at en af de her lange fibre eller molekyler her, de ligesom sprang. Og når først der så er en, der er sprunget, så begynder de andre også, fordi så har man lavet et svagt punkt. Ja, så går det stærkt. Ja. Og så kom alt den luft, der var i cykelslangen her ud på én gang, og det gav det her fine brag. Men den cykelslange, vi startede med her, den er jo ikke sådan super stor. Nej. Det er en stor cykelslange. Ja. Både i omkreds, men altså også meget, meget bredere, så der kan være meget mere luft inde i den. Ja. Jeg er lidt spændt på at se, hvor stor den bliver. Er du klar? Ja. Godt. Jeg tager den. Ja. Okay, den vokser en del. Ja. Nu er den markant større, end den vi havde før. Ja, ja. Nu har den overskubbet sig ind mod reolen. Den er større end bordet. Ja. Jeg er rigtig glad på, at vi står på den her måde. Ja, ja, nej, du bliver bare der. Hvorfor er det mig, der skal være sikkerhedsskærm for dig? Det er da meget rart at have. Åh, den er vild! Den er stor, mand! Den har klemt sig fast i den var stor! Der gik meget, meget, meget længere tid, end med den lille slange. Den skulle virkelig have nogle liter luft, fordi det her, det var den lille. Det tog egentlig ikke vanvittigt lang tid, og den blev lidt større. Men den her... Den havde jo voldsomt mange flere liter luft, og gav altså også noget bedre brag. Den gav et godt brag, men det var altså vildt, at den slange... Jo, jeg har en mand til her. Den startede jo med, trods alt, bare at se sådan her ud. Men den voksede til at være meget større end vores bord i diameter. Og så blev den så tyk. Det gav et brag. Det er altså ret vildt, hvor meget de her lange fibre inde i gummien, de kunne strække sig ud. Molekylerne. De lange molekyler, der strak sig ud. Men det var altså kun til en vis grænse. Ja, så gav de slip på hinanden. Ja. Og så ser de sådan her ud. Men ved du hvad, nu mangler vi kun én ting, Emil. Ja. Vi skal finde en måde at pumpe eller puste kæmpe balloner op på. Ja, jeg har en idé. Balloner, de er jo altså... Ret skæg, også selvom de bare er små. Og det er jo det her elastiske materiale. Men selv en ballon på den der størrelse, det synes jeg er nervepirrende at springe den med vilje. Fordi, okay, pust, den springer. Kom så, Emil, du elsker det. Du elsker det. Pust. Pust.
Ej, jeg hader det. Jeg kan ikke. Jo! Nej, jeg kan ikke puste op. Jo, Emil, puste, den springer. Det kan man ikke. Du tør ikke springe ballon på den størrelse der. Er vi enige om, du ikke tør det? Det er lige for mit ansigt. Er vi enige om, du ikke tør springe den? Ja. Okay, så er det jo godt, vi har de her balloner. De bliver lige så store som os. Ja. Og nu Emil ikke tør springe den der, så glæder jeg mig rigtig meget til at se, når han skal springe dem her. Fordi du er meget mere modig. Nej, jeg hader det. Jeg hader også at springe balloner med vilje. Men de er kæmpe store dem her, de skulle gerne blive større end os. Så nu er målet bare, at vi skal have pustet sådan cirka 3 kubikmeter luft ind i dem. Du blæser den der op. Det er om. Så blæser jeg nemlig den her op. Ej, hvis den sprækker lige nu, så dør jeg. Altså, jeg tror, den er der. Det der, det er vanvittigt. Den er heller ikke nem at holde på hernede, kan jeg godt afsløre. Det, der sker, når den springer, det er jo, altså, de er jo strukket fuldt. Man kan også se, at den er virkelig blevet strukket, den her, fordi de er ikke kommet tilbage til sin normale størrelse. Nej. Men der er jo en masse luft derinde, der er sat under pres, fordi elastikken forsøger at presse det sammen. Så der er et overtryk inde i den her ballon. Ja. Og i det øjeblik, at der så kommer et hul, og hele ballonen springer, så bevæger det her luft sig ud i resten af rummet. Og det er det, vi kan høre som det der knald. Det er altså luften, der bevæger sig. Og det var nok til at give mig et chok, som min puls den steg. Men nu har jeg sprunget en kort, så kan du springe den her. Jamen det, jeg ved ikke, jeg står klar med stripsning. Ja, jeg puster op, så springer du den. Så får du og skal stå og prikke hul på den. Det er jo den. Den er snart lige så stor, som den blå var. Er den lige så høj som dig? Ej, den mangler altså lige 10 cm. Så bare lige en kubikmeter luft mere. Hvorfor er det mig, der skal sidde her? Det er fordi, jeg står klar med stripsene til at lukke den, Emil. Er du klar, hvor vigtig en opgave det er at holde dem? Kylling. Ej, nu er den ved at være der. Går du lige over og står og ser, om det passer? Den skal op og være lige så høj som dig. Det er den. Så strips. Okay. Mindst mulig bevægelse i den, hvis du kan. Ja, tak. Det er mig, der sidder tættest. Hvorfor er jeg sådan en kylling? Jesus. 3, 2, 1. Altså, du skal bare gøre det helt langsomt kort. Du skal bare stå sådan, og så fører du bare stille og roligt. Ikke noget så... Jeg vidste, det var bedst at bare vende ryggen til den. Kylling, du stod jo... Siger dig, der stod bag ved mig med høreværn på. Jeg har jo prøvet det en gang. Det er vildt. Så meget luft, der kommer ud, og det brag, det giver. Og det bliver ikke mindre nervepirrende at pumpe ballonen, når den på størrelse med en selv, i forhold til de små balloner. Tak fordi I så med. Tryk mega gerne på like, hvis I kunne lide videoen, og på abonner, hvis I vil se endnu flere videoer.